Velkommen til. I dag skal vi prøve en challenge, hvor vi kun vil bruge våben fra de her kasser. Jeg er rundt omkring på kortet, men de fleste er i bunker, som først åbner et stykke ind i spillet. I kan give blå, lilla eller gul våben, så lad os egentlig bare komme i gang og se, hvordan det kommer til at gå. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere, det gratis og kunne være mega fedt. Husk at bruge kugolen der, hvis du skal nå i iTunes-shoppen, så støtter mig utrolig meget, så mange tak, fordi du bruger den, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Og så hopper vi faktisk nu, fordi i det hus, der er dernede, altså våbenkasser, hvor de ikke er en bunker, så dem kan vi godt få fat i. Og så er der et sted tæt på, hvor vi kan gå ind tilbage efter, hvor vi også kan finde nogen. Men ellers så er de fleste i bunker. Og så er der også nogen her på top i mappet. Jeg tror, det er her, hvor jeg er herovre ved. Men lad os prøve at se, hvad vi får nede. Jeg er ikke den eneste lander her, så vi skal bare ned med det samme. Inden jeg døren her, så skal det gå hurtigt, fordi jeg bruger dem, jeg kan tage med. Lad os se. Det er hernede. Okay, vi har den der. Ja. Så har vi et våben der, og et våben mere. Hvis vi har tre våben lige nu, så kan vi også få et armor med. Hvor du? Du går der. Du skulle lige til at gå herind, men det går altså ikke. Jeg tror, der er et til våben, men nej, det er der ikke. Så indtil videre har vi altså de her tre våben, vi kan bruge. Altså en tactical assault rifle. Så har vi en forser her, og så er der en pistol. Så lige få stoppet nogle skud her. Og minis. Den kan vi lige få poppet en gang. Og så har vi testen her. Hvad får vi? Shotgun, det kunne jeg godt bruge, men vi kan ikke tage det. Vi kan også til fodtrinden. Du må gå ind her. Ja, du der. Nice, det var endnu et kælde. Og der ligger en fin flok af der. Den får vi lige poppet, så vi får noget mere shield. Der er også en, der løber helt over på bakken. Så kan vi kan se det. Jeg tror altså, vi dropper en forsa her. Så holder vi to healing spots. Der er en dernede og svømme i søen. Bare lasers. Det er altså meget god, den der tactical. Selvom combat, det er altså helt klart min yndlings. I får snuppet din mats og skud. Det kan vi godt tage. Og der er combat. Jeg ved, at jeg kunne tage den med den. Det kan jeg desværre ikke. Og flere minis. Nope. Det var der ikke. Så har vi handskerne. Så er det bare afsted hen til Sandy Steps. Så er jeg ret sikker på, at det der hus der, der kan der også have våbenkasser. Men det kan være, de er taget, fordi altså bygget her. Det kan slutte her. Der kan vi ikke tage med den. Der var der en mini. Så hernede kan der være våbenkasser. Der er jo flere minis. Så er vi fuld minis nu. Men jeg tror bare, at våbenkasserne, de er altså... Jeg er blevet taget herinde. Jo. Der er en, der står dernede. Jeg laser. En, der skal til at toppe igen. Altså, helt derovre nu. Det der medalje kom faktisk kørte. Det kunne være ret fedt lige at få den ud. Men der er dog en, der er sindssygt tæt på. Og igen, vi har ikke nogen shotgun. Det er så ærgerligt, fordi næsten det vigtigste våben. Og sådan spiller der. Jo, der sidder en eller anden. Hvad lavede du? Der er sådan en der. Ja, så slidt. Lad mig omvære. Jeg må få på det her healing her. Så tror jeg ikke lige, vi skal fight bossen, fordi der er altså pænt mange lige nu. Vi skal bare lige herom. Og så lige om bagved. Det er blevet spændt til at... Jeg satte sådan der, så gemme mig. Vi får poppet mini. Og så lige brugt noget flowberry. Der var altså ret mange, der vil have den medalje. Og sådan tre biler der. Hvad så ærgerligt, jeg kan nogle shotgun, men... Hvis vi må finde det på et tidspunkt. Lige snuppe jer siltønder her. Det var en. Der er to. Det er skud. Ja, tak. Hold op, der er bygget derop. Så skal de få det. Og så launcher du. Så gider du ikke engang have fight, eller hvad? 28. Det er lidt svært ramt, når de flyver. Hvor der ordentligt. Jeg bygger af her. Lad os lige få taget jer ud. Så kan se, det i næste zoner. Og de spørger her. Nice. Der er faktisk også et medkit. Det får vi lige poppet en gang. Hvis du skulle komme ind og fight mig. Sådan der. Så tager vi kortet. Så skal det bare herop til. Og så skal vi snart holde øje, fordi bunkerne, de er altså ved at åbne nu. Der skal vi så meget ned, og jeg håber på, at vi får en shotgun. Så tager vi flowbær med. Og vi tager Bixels med. Der er en cola der. Det tager vi i stedet for. Og så er der selvfølgelig et til Bixel der. Og guld, der er vi fuld af. Du løber ind der. Kom så, er du ved. Nice. Er du her ikke? Og vi kan bruge andet end mats og skud. Så det stopper vi lige. Der er en bunker derovre. Den må meget gerne åbne nu. Så jeg kommer ned og loot dernede. Der er en bunker derovre. Og den der åbner faktisk også. Så lad os lige starte med den der herovre. Så skal vi bare ned og have flere af de der våbenkasser. Så bare lige få bygget den gang. Sådan, så hvis der kommer nogen, så er det ikke så, at de har lyst til at gå ned, når vi har bygget sådan der. Og nu åbner den. Så er det altså... Jeg er nede og kigge hernede. Så lad os se, hvad de har. Hvis vi starter herovre. Okay. Den blå, det ligner en combat. Og det er det også. Så tager vi den med. Så er der våbenkasser herovre. Der har vi et eagle. Der er der. Der er en til combat lilla. Okay, sygt nok. Men desværre ikke en shotgun. Det er en lille smule ærgerligt. Vi skal faktisk bare videre igen med den. Vi får modder den der. Så tror vi, tager drum mag på. Og så tager vi laser, sådan som det var sindssygt præcis. Og så tager vi red dot. Så det er red eye. Så er vi bare klar til at komme ud og jeg laser nogen. Der er desværre ikke nogen bil. Ellers så havde jeg taget det. Fordi tænk nu, der er en, der når ned i vaulten før os. Det kan jo godt ske. Men jeg håber det ikke. Den er lige her. Men kisterne, de er altså ikke blevet taget. Så det er et godt tegn. Der er heller ikke nogen hernede. Så her, der var lidt guld. Og der her, der er også lidt guld. Okay, der er en forser. Og det der, det er SMG. Ja, der er en shotgun. Endelig. Så hvis vi tager den,
Så er det altså den blå striker, vi har nu. Så ikke lige mit favorit shotgun med den. Altså, det er klart bedre end ingenting. Så er der bare lige en gatekeeper med den. Den kan vi ikke tage. Men til gengæld kan vi tage det her guld her. Det kan vi da. Jeg godt lige forstået det dag. Og sådan er så vi fuld guld. Og så er vi egentlig klar til at komme ud og fight nogle flere. Oh, yeet. Yeet. Så hvis vi åbner kortet, så er der faktisk to medaljer herovre. Det kunne være ret fedt at komme tættere på dem. Hvis vi lige kunne føre et par, og så få deres medaljer. Men det er ikke sikkert, det er muligt. Jeg synes også, der var nogen, der skød hernede. Hvis de prøver at tjekke det. Er det herovre ved? Yep, det er det. Der er en lige der. Og så her. Tag den der. Og det er altså den, der er sindssygt laser. Kom på dag, jeg. Se, jeg prøvede den. Så skal I helt klart spille mere med den. Og så er der en, der lige har fået medaljerne herovre. Som i alle medaljer. Oh, yeah. Der. 81. Hvor skal du hen? Top væk. Jamen altså, ramte for 81 cracket. Tager du helt derop til nu? Nå, det bliver så ikke nu, vi fighter dig. Hov, så rammer du bare lige sådan en snipe der. Okay, det er altså unfair. Og så lige få poppet en lille smule shield, fordi colaen den hele er næsten helt op. Jeg skal prøve at tage en i whiffen her. Og så tage op på Loot Island. Sikker på, at hun også kommer herop lige om lidt. Yep, lige der. Så er der altså fejl. Hvordan kom du igennem det der? Men det så altså mærkeligt ud. Det er en, der bare vil fight der. Det er altså også klar på. Men igen, det er, der har alle medaljer, så jeg skal prøve at læse på en eller anden måde. Så kan man bare heal op igen. Men altså, ikke så godt. Nej. Uram. Kan jeg godt være, at jeg bare bliver nødt til at fight på et senere tidspunkt. Au. Okay, det tror jeg, vi gør. Så jeg skal bare lige tage ned igen. Og så få poppet noget flowberry. Få lidt mere healing for det. Så den der fight der, den var da uendelig. Så vi har ikke mere healing nu. Så det var ret fedt lige at finde noget herover, fordi hende med alle de der medaljer der, altså helt klart den bedste der tilbage. Men heldigvis, så kan hun ikke se, hvor jeg er henne. Men vi kan altså se, hvor hun er henne. Og så spiller hernede. Nice, du har big shields. Så kan jeg måske lige nå ned til bunkeren her. Så se, om der er noget mere healing. Det kunne altså godt bruge. I hvert fald ikke andre hernede. Så det er meget godt. Der har vi minis. Jeg tror faktisk, det var det. Yep, så er det bare op igen. Og der er 7 tilbage i alt. Det vil sige 6 andre. Vi har 7 kills. Der er shield shutter her. Dem vil jeg meget gerne have. Så er vi næsten fuld shield. Det kunne være så fedt, hvis der var en, der kom og fejlede hende med medaljerne. Altså, det er over et eller andet sted. Og næste zone efter den her lukker, den altså er herovre ved. Så er det altså rigtig godt, vi kan se de næste zoner. Den er skudt heroppe. Lad være med det. Der var ikke så meget spændende. Næste zone er faktisk herovre. Der var flere minis. Så hvis vi bare lige kan bygge os op her. Så bare lige får sådan en lille smule high ground. Altså helt over, som I kan se. Som bare bygger løs. Det skal hun bare have lov til. Hun kan bruge hendes mats. Jeg tror, der flyver. Jeg ved ikke helt, hvilken en det er, der har medaljer. Måske dig, der lander derovre. 23. En, der stadig flyver med den. Gud, der er dig, der har medaljer derovre. Au. Hvordan kommer hun så hurtigt ned i min boks? Jeg har ingen idé om. What? Hun løber bare i min boks, hun ikke kan gøre noget. Okay, nu prøver jeg at lande i det der hus her. Jeg tror også, der er flere, der gør det. Der er i hvert fald sådan 3, der glider. Men lad os prøve at se, hvilke våben vi kan få. Jeg tror, der er en, der lige har åbnet dem. Yep. Det var den, de var. Vi får altså ikke lige fanget her nu. Så vi skal bare væk. Altså, det er virkelig ikke en god start. Så jeg tror bare, vi prøver at tage ned til det sted, vi kender. Og håber på, der kan andre, der tage dernede. Der er medkit. Der kommer også fodtrin. Så vi skal ind i bilen her. Så er det bare afsted. Bare lige 700 meter mere. Så er vi helt over. Så håber jeg ikke, der er nogen derovre i de der våbenkasser. Ellers så skal vi videre til næste sted. Men lad os prøve at se en gang. Så går vi ud her. Så ned til kælderen. Ej, de har været åbnet. Jeg tror altså, det ja, de her våben her, der ikke er blevet taget, så dem snupper vi. Vores fodtræner var herude. Yep, lige der. Du ramte så hårdt. Hernede. Nice. Det var et til kæld. Jeg tager pixelet med. Der var en, der skød et andet sted fra. Hvor er det så henne? Kan jeg ikke rigtig se. Der var en, der er død der. Men det har været det loot. Jeg tager bilen, og så prøver at køre hen og kigge. Der på toppen, der er en. Så kan vi lige støvsugle loot der. Vi skudder og matcher det hele. Og så går vi ud. Tager minis med. Run igen. Så skal vi videre til det næste sted herovre. Hvis vores bil kan nå det, fordi den har altså kun 300 liv. Det er ikke sådan super meget. Der er sådan en spiller der. 75 hvid. Det var lidt forvirrende. Den fik der. Og lad os prøve at se, om vi kan få noget. Jeg bedre lute de her bombkaster der herinde. Hvis vi kan finde dem. Jeg tror, de har taget. De skulle stå lige der. De er snuppet af det hele. Vi skal bare ud igen. Der er sådan to modeller derovre. Jeg prøver at tage ned og fight dem. Der er sådan en spiller der. Den er det bare en boss. What?
kører bossen rundt i normal bil. Men det er måske der, hvor bossen så... Jeg kan spawne nogle gange. Jeg skal ikke suge en bil. Den har altså 38 liv. Jeg skal ikke fight jer. Jeg skal hen til medaljer. Det er skudt min bil. Så er det godt, der kommer en ny en. Ja, det er også. Jeg tror bare, vi popper et pixel. Og så tager vi flugeren med, fordi der er en kaktus lige derovre. Sådan der. Ind i bilen. Så kan vi lige tage de her ting på. Ind i kaktusen. Og så er vi klar til at fight. Så er der to bossbiler, der kører rundt. Og det er altså dem, der har ja, medaljer. Så jeg tror ikke, det bliver super nemt at få ud. Skud her. Nice. Der er medaljer. Jeg må ikke tage andre våben. Det er svært at gøre. Du ramte hårdt. Jeg skal lige lade en gang. Der er sikkert også handsker dernede, jeg ikke har taget. Se engang, om vi kan finde dem. Hvor de ligger der. Så tager vi dem med. Du er ind i den der nu. Hvad så? Du er cracket. Hvad så her? Får ikke lov til at flygte. Nope. Det var endnu et kæld. Så nu har vi altså alle tre medaljer. Det var en vild måde, vi fik dem på. Og se en der. Eller hvad? Er der en, der kommer og løbende her? Program for 83. Kom så. 69. Bare lige et til skud nu. Yep. Det er bare flyvende rundt og altså med effekt der. Lad os se, vi bare komme videre, så vi kan finde nogen. Hvor er der en hernede? Jeg er så klar til at fejle. Jeg er lige gået ind i bilen her. Du flygter bare. Prøv at skyde din dæk. Jeg har ikke fået lov til. Colaen tager med, selvom vi har den der medalje, der giver 77 shield. Og vi kunne altså tage bilen der med den. Jeg har ikke lyst til at tage den, og så andre får fat inden. Så farvel til bilen. Den springer nu. Ja, men jeg aldrig kan se, hvor bilen går rundt henne. Så det kan godt være, der er nogen, der gemmer sig for os. Det er Nitro her. Det er altså en sindssyg medalje at have. Vi kan bare flyve rundt. Kom fra A til B super hurtigt. Og skud. Jeg ved, hvad det betyder. Jeet. Heroppe. Så. Du skal ikke tage væk. Lad være med det. Du har ham for 64. Der er også en bil der. Nede ved tankstationen nu. Der skal vi bare ned. Ind i den der. Så er jeg klar til at finde dig. Du sidder gennem dig et eller andet sted. Ja, det måske. Ja, du sidder deroppe. What? Okay, det var altså et sneaky sted at sidde. Du har en port. Det var endnu et kæld. Nu skal man bare stålle dem spray på væggen. Og så man ved, når er ved at gå i stykker. Så bare skud tilbage igen. Det plejer at virke sammen meget godt. Der er en der. Det er der ikke længere. Der er en med sniper deroppe. Jeg nåede lige at se et lysglimt. Så lad os bare tage op og fight en gang. Kan vi lige så godt gøre. Okay så. Du er så slidt. Det er os. Vi får på den der. Nej, hvad så? Et skud. Så dør du bare i luften. Så er det ligesom fyreri det der. Jeg kunne godt lige bruge noget. Jamen medkæld. Så lad os prøve at tage på lulejlen måske. Der må være noget deroppe. Jeg kunne starte med at tage de her kaktuser her. Dem skal altså, jeg husker at tage. Men jeg er op til lulejlen og kigge. Så ind i riften. Så vi bare ned og skal have overtaget det her flag der. Der er faktisk en her. Hej. Ja, det var en god spiller. Det var sådan et super ældre skin. Der kom bare flyvende hammer to skud. Og ja, så blev du taget ud sådan sindssygt nemt. Det var lidt for sjovt det der. Så er det jeg også, der går over til fladen nu. Og medkit, det kan vi lige tage med i stedet for Aminis. Dem har vi ikke brug for at holde. Og vi har medaljen, der jeg giver shield. Og vi får vi så. Der er lidt forskelligt her. Men hvor jeg kan bruge medkits, det har vi. Lad os få 5 shield, der så bare jeg flyver afsted. Åh, jeet. Så flyver man sindssygt højt op. Så skal jeg bare lige kunne spotte nogen. Se, hvor der er nogen henne. Der er sådan en fight i gang dernede. Prøv at se der på bakken. Ja, så klar til at fight dig. Det var også nogle skulder, der skulle til. Så er det bare hernede til. Lad os tage ind i den her kasse hernede. Mit gulv nu. Det var også en nem kæld. Altså 11 kæld, så der er 4 andre tilbage. Jeg tror, der er en derovre ved af bunkeren. Det ligner, der er bygget lidt. Men det kan være for noget tid siden. Der er en bil. Ej, så er det bare dem der. De der bossbiler der. Jeg tror ikke, der er nogen hernede. Men jeg går altså ikke ned og kigger. Så vi prøver bare at jeg flyver videre, så vi kan finde nogen. Det kunne måske stumme en bil. Så jeg kører rundt og kigge. Og skud herover. Så skal vi derover til. Hvor bliver det så skudt henne? Nu er det dernede. Så går vi ud her. Og jeet. Nu går der. En. Ej, mit kæld blev taget. Den person, der er lige herover. Han kunne du. Vi var hernede. Så er der kun én tilbage nu. Det var altså ikke helt fair at tage mit kæld. Det er hvad du får ud af det. Så kan vi lige flowberry. Og så skal vi bare blive headshot snipet. Det er altså det, jeg frygter allermest. Så det skal altså ikke ske nu. Jeg har bygget derovre, men jeg ved ikke, om det er gammelt. Det kunne godt se sådan ud. Må du fodtrin? Altså hen under. Du går rundt i der. Vi vinder nu. Hvad vil du? Skyd mig. Det får du ikke lov til.
her, det er mit win. Så hvis du kunne lide videoen, så husk at give den et kæmpe stor like, eller spørge sig tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.